første video i 2026. I år der skal vi ud og lave en hel masse. My niggas, we doing the most. Grabs on the table, yeah, I been gone. At the base and shorty, she trumping it over. Keep steady, I told him I'm on one. Tryna make me be the bad guy. Vi skal network, vi skal til møder, vise hvad der går skidt, vise hvad der går dårligt. Det er hele processen omkring at bygge det her reselling brand op. Jeg har de sidste 2 uger arbejdet hårdt, ramt psykosen flere gange, men se hvor vi er kommet til, elsket. Men det hele kommer ikke kun til at handle omkring, hvad jeg laver, hvordan forretningen går. Vi kommer også til at kigge på, hvad vi ligesom har fået af viden, hvordan vi får ny viden, hvordan vi bygger videre på brandet hele tiden. Her har jeg forskellige bøger med til jer. Den første jeg vil vise for jer i dag. Rigtig god bog omkring, hvordan man lukker aftaler. Måske en af de vigtigste dele for selve at få sin business til at køre rundt. Jeg har i lang tid snakket frem og tilbage med folk. Hele tiden været det der frustreret over, hvad der gør, at jeg kan få dem til at vælge mig og vil investere deres penge i mig. Det er den her bog rigtig god til at hjælpe med at forklare, hvad det er, der gør, at man kan bygge et langt og godt forhold til kunden. Så ja, men ellers i dag, så skal vi kigge på det udstyr, jeg bruger. Mange kan sikkert sidde og tænke, at man bruger alle mulige forskellige udstyr. Det meste arbejde, det fungerer på den her mobilen. Så der er ikke nogen undskyldning for jer derude, I ikke også kan gå ud og gøre det her. For det kræver ikke så meget, bare man bliver ved længe nok. Så ja, vi ses senere i videoen. Som I kan se, så var det her, det var det par sko, jeg startede med. Det var den her model. Jeg startede med at købe 10 par, tror jeg det var. Og så flippe dem. Og så tænkte jeg, hey, måske vi kan bygge videre på det her. Så det er bare med at starte en eller anden model, finde et eller andet, om det er sko, tøj, smykker, et eller andet. Det handler alt sammen om bare at blive ved med at opsøge aftaler, network. Jeg vil lige tage noget at drikke, og så går vi udenfor. Vi skal snakke lidt i dag med vores supplier, have styr på tingene, vi har en ordre, der går ud allerede her i morgen. Vi skal være klar på det hele, alting er pakket, det hele kører, så ja, vi skal bare lige tjekke op for en sikkerheds skyld. Jeg kan se alle notifikationer, vi har fået i løbet af natten her. Er du klar? Og du filmer ikke? Nu er vi på vej ned i byen og kigger os omkring. Jeg har overvejet at få lavet en ørering mere. Måske de har åbent, måske der sker et eller andet hurtigt. Men det er søndag i dag. Cut this shit. Så er vi kommet udenfor. Vi skal ned i byen og kigge os lidt omkring. Vi skal være klar til at tage et opkald lige om lidt. Og forhåbentlig er status på vores ordre stadigvæk, at det hele det kører. Tingene er blevet pakket, og de er klar til at blive sendt afsted mandag. Så kom on. Hvorfor ser jeg så sur ud? Jo, hvad så? Vi er klar til at rejse. Jo, jeg har jo slet ikke sat jer ind i, hvad det er, der egentlig foregår. Vi har en ordre på 24 par Nike Air Force, som skal sendes mandag, så vi er lige ved at gøre det hele klar. Forhåbentlig det hele det kører smooth.
ringer bare lige for at høre, at der er styr på alting. En af de vigtigste ting, når det kommer til større ordre, det er, at det hele det spiller. Der er styr på fragt, der er styr på levering. Og han tager den ikke lige nu, så vi må ringe tilbage senere. Min telefon den bliver helt varm. Jeg tror, vi skal ned og kigge på en ny iPhone. Det går ikke, det her. Så tænkte jeg lige, at jeg kunne få noget at spise ind på Sprud. Så er der nogen, der har glemt at slukke for vandhanen. Der er ren swimmingpool derinde. Altså. Just wanted to check in. And yeah, I saw the video you sent about the shoe. Feel real. She want the Molly, she want the pills. I throw 150 for the nails. I might put a bad bitch in Chanel. I pull back when that shit feel real. She want the Molly, she want the pills. Meeting gik godt. Vi fik styr på alle tingene. Vi har endnu en ordre, der kommer ind her. Måske den største, der kommer til at være på channel, så følg med. Tak fordi I så med i den her video. Vi er klar i næste uge til endnu en video. Endnu en banger. Let's go.